Så er der egentlig nogle flere spændende ting, man kan købe. Det når vi jo sådan okay, gode penge. En bedre sofa måske. Hvorfor er der kun grimme sofaer? Æ, den er fed, den her. Den kan jeg godt lide, den her sofa her. Det er noise. Men det giver kun én komfort. Jeg skal have en, der giver meget komfort. Som ikke skal være grim. Ej, den er nice, den her. Den er også mere plads på, så den køber vi. Selvom den er grimmere, men det er lige meget. Kunne den få sig lyserød? Ja, det kan den ikke. Der er bedre computer, vi skal sgu da bedre computer, det skal vi da have. Ja, lad os bare købe den her. Så vi må godt forkæle os selv en gang imellem. Whee! Ej, så fik vi også penge af det. Det var det, Mikkel sagde, ja. Nice. Nej, jeg må hellere se at få dem op, de to møgunger der. De er utilpasse, på grund af... Jeg er utilpasse, fordi branden blev slukket. Jeg ville gerne have, at branden skulle fortsætte. Åh, nej, jeg var chokerende. Har du så i bad? Jeg kan se hans gamle, rynkede krop i badet. Brusekabinen hedder det. Det kunne være, jeg lige skulle prøve at ringe til min kæreste siden, at jeg også er ved at blive lidt ensom, og jeg kan snakke med en på det. Men forkerte... Det er forkerte rubrik. Endnu en kedelig kryds af krydsagprøve. Stufen Putin er næsten færdig, da han opdager, at han har set forkert i toppen, og alle hans svar står i den forkerte rubrik. Han skal lige til at forklare sagen til læreren, da det går op for ham, at han ville blive nødt til at starte forfra. Og det er egentlig ikke en prøve, der påvirker hans årskarakter. Altså, vil jeg da bare tilstå. Besøg fra skoleinspektøren. I dag har klassen fået besøg af skoleinspektøren, Clementine og de andre elever er blevet bedt om at opføre sig eksemplarisk. Men af en eller anden grund er eleven bag ved Clementine begyndt at stikke et eller andet i ryggen på hende. Et eller andet i ryggen på hende. Ej, nu stopper vi. Skal hun ignorere det, eller bede eleven om at stoppe det allerede? Det vil nok være bedst at ignorere det, vil jeg sige. Men han kan blive ved til et punkt, hvor det er, man går fuldkommen amok. Og så kan man også få at vide, at hvorfor siger du ikke noget til ham? Du skal jo bare sige noget til ham, for at få ham til at lade være. Men hvis man beder eleven om at lade være, så kan man jo bare få at vide, at hey, du skal være stille, du der. Man ser det i tegnefilm hele tiden. Så jeg prøver bare at ignorere det. Som frygtet skal der læreren bare stufen Putin ud for ikke at være opmærksom nok. Og han bliver tvunget til at komme tilbage i frikvarteret for at tage prøven igen. Så vi vil have vred arket i en ganske tilfældig mønster og overgår lidt at kigge på spørgsmålene. Ups. Clementine stiger stift på tavlen og håber bare, at den anden elev snart holder op. I stedet kaster eleven en hård papirbold efter hende, men bolden ender oppe ved læreren, for en gang skyld er det en anden elev, der får skæld ud, og Clementine, der får lov til at være det uskyldige pligtopfyldende offer. Naja, det er jo okay positivt, tror jeg. Det var vist ikke en behagelig samtale, det der. Jeg kan ikke lide at snakke. Jeg havde faktisk at snakke i telefonen i virkeligheden. Lad os bare opfinde parabolen. Det lyder spændende. Nå, det skal jeg bruge metal til. Giver mening. Giv mig noget metal. Bland et kontamineret serum. Jeg skal bare lave tilfældigt så. Hallo, du tog mit bord. Gå din vej. Jeg skal stå der nu. Gå din vej. Var det ikke det her, jeg skulle? Jeg spiller på min telefon. Det var bare ikke det der, jeg skulle. Nå, så piller jeg da vel bare kaffemaskine. Prøv at drikke styr for at få en medarbejder til at skifte tøj. Ja, ja, lad os gøre det. Lad os prøve det igen. Så lad os få dem til at gå i nattøj i dag. Sabrum well beach, huh? Det er slet ikke mistænkeligt, det der. Ej, jeg får lige pludselig at gå i nattøj. Hvem tager ellers sit nattøj med på arbejde? Ove har jeg da. Ej, jeg får lige pludselig lyst til at gå i nattøj. Nu igen. Så analyserer vi da den kemiske analyse. Undersøger vi bare den her rosa ting. Det var en dårlig arbejdsdag det her. Jeg tvivler på, at vi kan nå at få alle arbejdsgaver fuldført på en halv time. Nu kan jeg ikke nå at blive færdig med noget alligevel. Så jeg går hen på lokum. Brug min arbejdstid på at gå på lokum. Biller jeg mig ind. Nej, jeg nåede ikke engang på toilet. Hvor er det urealistisk? Børnene sidder og laver lektier udenfor. Hvilke børn i dag gør det? Bålkrydder, ja.
Rasmus er asocial til at gå ind og spise ved bordet. Han står op og spiser. Ja, vinker lige til hinanden. Sådan. Bro. Små børn, der skal du også i seng. Så de bliver trætte i morgen, sgu da. Lært kende. De kender ikke engang hinanden, selvom de har boet sammen stort set hele deres liv. Stephen Rathmus. Så som man sagde, John Cena. Du hedder Rasmus. Ej, hvor fedt. Har du ikke lært at møde dig? Spørg karriere. Steffen, hvad arbejder du egentlig med?